Der er brug for kontanter i samfundet, også i fremtiden. Derfor får Danmark nye pengesedler fra 2028 eller 2029. Pengesedlernes design og sikkerhedselementer skal hele tiden være på forkant med den teknologiske udvikling. Derfor udvikler Nationalbanken løbende sedlerne, så danskerne trygt kan bruge kontanter. Som forberedelse til de nye sedler vil der ske 2 ændringer. Alle gamle sedler udstedt før 2009 bliver ugyldige som betalingsmiddel i samfundet efter 31. maj 2025. Og det gør de nuværende 1000-kronesedler også. Efter 31. maj 2025 og frem til de nye sedler introduceres, vil den danske seddelserie bestå af de nuværende 50, 100, 200 og 500 kronesedler. 1000-kronesedlen er i dag ikke nødvendig for at foretage almindelige betalinger i samfundet. Kontanter bruges i dag mindre end tidligere til at foretage betalinger, og oftest til betalinger under 500 kroner. Og for at modvirke økonomisk kriminalitet i samfundet, sætter hvidvaskreglerne grænser for, hvor store beløb man i det hele taget må betale med kontanter. Betaler man med ældre sedler, kan de ikke altid genkendes ved kassen. Udfasningen af ældre sedler og 1000-kronesedler vil sammen med den kommende nye seddelserie bidrage til, at kontanter også fremover kan være et sikkert og effektivt betalingsmiddel i samfundet. Ikke mindst i butikkerne. Helt frem til 31. maj 2025 kan du bruge sedlerne, som du plejer. Du kan altså fortsat bruge sedlerne som almindelig betalingsmiddel i samfundet, f.eks. til køb af dagligvarer, tøj eller andet. Du kan også sætte den og de ældre sedler ind på din konto via kontantautomater og i din egen bank. Du kan dog opleve, at din bank beder dig om at dokumentere eller sandsynliggøre, at dine sedler er fremskaffet på lovlig vis. Der vil være forskel på, hvordan de enkelte banker i praksis tilbyder deres kunder at indsætte kontanterne på en konto. Se på din banks hjemmeside, hvordan den tilbyder at håndtere dine kontanter. Læs mere om de sedler, der bliver ugyldige, og de nye sedler, der kommer på nationalbanken.dk/fremtidens kontanter.